Jeg synes, man som advokat skal råde sin klient til at forsøge mediation eller retsmægling, når man ikke selv er lykkedes med at forhandle en forligsmæssig løsning med sin modpart. Hvis det er vigtigt for klienten, at det skal gå lidt tjept det her, så man kan komme videre, eller hvis det er vigtigt for klienten at bevare relationen, så skal man anbefale mediation. Og der synes jeg, at det skal ske hurtigt, men ikke hurtigere end at den, der har konflikten, føler sig hørt. Man må gerne give lidt medvind på cykelstien og sige, jeg forstår godt dine følelser, men det er på det tidlige tidspunkt i forløbet. I selve rummet, i selve mediationen, er partsadvokaten en super vigtig funktion til at støtte sin klient. Jeg er meget glad for at have advokater med til mediation. Jeg synes ofte, at de bidrager meget positivt til forløbet. De kan støtte klienten i at være der, bare være i rummet. Derfor skal de blande sig så lidt som muligt, men alene det, at de er med ved siden, gør, at der bliver en tryghed, som ikke er til stede, hvis parterne møder uden advokat. Og så er der endnu mere vigtigt, hvordan man agerer inden mediationen, så man som partsadvokat har haft en ordentlig gennemgang af forløbet med sin klient, har klædt vedkommende på til, hvad er det, der skal ske, og også har forberedt parten på at ikke kun tænke på positioner, men også på de bagvedliggende interesser. Altså partsadvokater skal jo have en lidt tilbagetrukket rolle. Det er jo sådan en support for klienten. Det er klienten, der er fremme i stolen, ikke? Man skal hjælpe sin klient med at forhandle undervejs. Man skal hele tiden også være der til at vurdere, hvad er alternativet til en forligsmæssig løsning. Det er jo en retssag eller en voldgiftssag. Og senere i processen, når der skal udvikles idéer, være med til at generere de gode idéer. Når der skal forhandles en aftale, være den gode forhandlingssupport til sin klient. Og når der skal skrives en aftale, være med til at få skrevet den, sådan så at når man går derfra, så har man en klar aftale, så man ved, hvad hver især skal gøre, og hvad man egentlig er blevet enige om.